Jamen en af årsagerne er jo, at vi ved simpelthen ikke, uanset hvor mange anstrengelser vi gør os for at finde ud af, hvad er det, I skal have med ud af jeres grundskoleforløb, altså folkeskolen, om 5 år, 10 år. Så vi aner det ikke. Man gætter jo hele tiden. Vi tror, at eleverne skal kunne dit og datten. Hvad er det, fremtiden skal bringe? Men det vi kan gøre, det er hele tiden at give skolen de bedste undervisningsmidler, sådan så der er mulighed for, at man hele tiden opdaterer på, hvordan indhenter man viden. Og det var grunden til, at vi vedtog en IT-plan. Og den er vedtaget for 2 år siden, altså så den har været flere år undervejs. Og vi som politikere har ikke sagt, at det skal være iPads. Vi har sagt, at vi vil have en arbejdsgruppe, som laver et arbejde og finder ud af, hvad vil I anbefale os? Og den arbejdsgruppe, den har bestået af IT-folk fra vores IT-afdeling i kommunen, den har bestået af nogle pædagogiske folk, den har bestået af folk ude fra skolerne, altså lærere og ledere. Og de har så kigget ud på markedet og set, hvad er der af undervisningsmidler, der understøtter IT i folkeskolen. Og de kom tilbage til os og sagde, vi vil anbefale iPads. Og så derfor blev det iPads. En af ulemperne har jo været, at på en eller anden måde var der nogen, som fik en idé om, at vi havde forestillet os, at hvis bare der blev købt iPads til eleverne i Sorø Kommune, så var det hele reddet. Så var der ingen problemer i folkeskolen. Og det er sådan en naiv og utroværdig og alt muligt andet måde at argumentere på, fordi der er jo ingen, der har forestillet sig. Vi tænker bare, at iPads er et redskab, ligesom I laver heller ikke matematik ved, at I har en lommeregner, vel? I laver matematik ved at bruge en lommeregner sammen med en lærer i undervisningen. Sådan er det også med iPad'en. Det er jo ikke sådan, at man kan lære alt, bare man har en iPad. Man skal lære det i samarbejde med de andre elever i klassen og med lærerne og pædagogerne i skolen. Så den der argumentation var egentlig lidt frustrerende at møde, fordi på en eller anden måde så gjorde det vores beslutning sådan bevidst dummere, end den i virkeligheden var, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det synes jeg var frustrerende. Og så, det har vel egentlig været, og så har der været alle de her praktiske spørgsmål, kan man sige, hvor folk er blevet bekymrede. Fordi det er noget nyt. Jamen, hvad med forsikring? Hvad hvis mit barn mister? Hvad hvis, altså sådan helt praktiske ting har selvfølgelig også været nogle problemer, vi har skulle ud og imødegå på en eller anden måde. Altså, ulemperne har, så vidt jeg kan se, kun i gåseøjne været nogle af de praktiske bekymringer, der har været omkring det. Og så kan man sige, at der har været en anden lille bekymring, som jeg egentlig synes var rigtig sød og sjov på en eller anden måde. Det var det fælles elevråd, som I jo har, havde også indgivet høringssvar. Og det er, når man tager sådan en beslutning, så spørger man ud til alle dem, der sådan er involveret. Hvad siger I? Og det er lærere, det er ledere, men det har også været eleverne. Og der har elevrådet så svaret, de var meget glade for den her beslutning, men de vil gerne have, at vi var opmærksomme på, at lærerne også blev opdateret, så at lærerne kunne bruge det. Og det har måske været en af de hurdler i virkeligheden, man skal over, også som lærer eller pædagog, at vide, at her er der altså et redskab, hvor nogle af eleverne ved mere, end de selv gør, om at bruge det. Og hvis man ligesom er vant til, at man er den, der kommer med viden, så er det altså lidt grænseoverskridende. Der vil altid sidde nogen, som tænker, det er da nemt, man kan bare gøre. Det, der så har været vigtigt, det er jo at sige, ja, det kan være, at I er meget mere teknologiåbne end os voksne og halvgamle, ikke? Men til gengæld er der noget med, hvordan man sorterer al den her viden, hvordan man prioriterer den her viden, hvordan man bruger den viden. Men det har været sådan nogle af udfordringerne. Det, der er det fede,
Jamen selv tak, det har været en fornøjelse, og